Gleiche Hassan, euer Stilabti-Bohrer-Position, i København for Enhedslisten. Enhedslisten går modsmål gratis for alle, fordi vi synes, det er vigtigt for barnet at have modsmål undervisning. Det er ligesom, at du respekterer barnet, at du siger, at du også anerkender og siger, vi anerkender dig og respekterer dig som menneske. Og det synes jeg, det er noget meget, meget vigtigt, at vi skal gøre det. Vi kæmper for Enhedslisten, at det kan lade sig gøre det her. Fordi vi mener også, hvis du anerkender mennesker eller barnet, og hvis du respekterer barnet, så faktisk anerkendelsen kan medføre, at barnet udvikler sig meget positivt i forhold til deres identitetsmæssige udvikling. Og derfor synes jeg, at det er relevant, at vi tager det her som Enhedslisten. Og vi siger, at vi må kæmpe for vores tosprogede børn. Og det synes jeg, det er meget relevant. Derfor man har lavet reform i skolen og sagde, at nu ved vi godt, at det har hele dags skole. Så er det oplagt, at det er nu, vi skal sige, at modsmålundervisningen skal foregå i skolen. Hvis man er fra EU, så har man gratis undervisning i København. Men ellers skal du selv betale, og det synes jeg er uretfærdigt på en måde. Vi skal skabe fællesskab, synes jeg.